Gruppo Indem, Mrs. Dahl, per 1 minuto. Tak, hr. formand. Michael Cashman har skrevet en god betænkning, som jeg ønsker at udtrykke støtte til. Kommissionens revision af åbenhedsinitiativet fra 2008 gør offentlighedens adgang til dokumenter i EU vanskeligere. Hvis denne betænkning vedtages, rettes der op på meget. Der mangler dog stadig, at vi får indsigt i de rådgivende arbejdsgrupper i kommissionen. Ifølge en opgørelse fra organisationen Alter EU, der kom lige før jul, er der kun registreret fyldestgørende oplysninger om 2/3 af medlemmerne af de arbejdsgrupper, der medvirker til at lave lovforslagene i EU. Dette er fuldstændig uacceptabelt. Jeg er som borger nødt til at vide, om det er tobakindustriens lobby eller sundhedsorganisationerne, der rådgiver kommissionen, når der skal laves et initiativ til at forbedre folkesundheden. Ligesom at jeg er nødt til at vide, om det er kemiindustrien eller miljøorganisationerne, der sidder med ved bordet, når der laves en vandmiljøplan i EU. Tak for ordet.